Krav, stress og påvirkningen af hjernen. I dag starter unge meget tidligere på en uddannelse, end de gjorde for et par år siden. Det sørger 9 SU-reformer også for. Regeringen vil have, at vi unge, vi starter så tidligt på en uddannelse som muligt, så de kan spare deres penge, og så vi kan komme så hurtigt ud på arbejdsmarkedet som muligt. Det synes vi ikke er okay, da vi ved, at det røde område på hjernen, også kaldet fontanlapperne, først er færdigudviklet, når man er 25. Det er fontanlapperne for luften og evnen til at vurdere blandt andet sider. På en uddannelse er der mange krav. Det er både krav, du sætter til dig selv, og krav, som uddannelsen sætter til dig. Det kan godt være rigtig svært at gennemføre en uddannelse, hvis man har den overbevisning om, at kun 12 er gode nok. Nogle gange er man bare nødt til at sige, at man har gjort sit bedste, og få det bedste ud af det. Intelligens og indlæringsevne hænger sammen. Det er ikke det samme, men har man god indlæringsevne, så er man måske også mere intelligent end andre. Hvis en person udtrykker sig meget godt sprogligt, så er en person muligvis ikke klogere end en, der tænker meget i billeder. Intelligens er meget større end det. Førhen troede man, at intelligens var noget, man blev født med. Men ny forskning fra Schweiz viser faktisk, at man kan øve sig til at få en bedre intelligens. Der findes fra 7 til 10 intelligenser. Det kan være, at du er sproglig, eller det kunne være, at du måske bare er meget kreativ intelligens. Man kan ikke sige, at man er klog, bare fordi ens hjerne er stor, og det passer altså ikke. Stress er desværre noget, der rammer flere og flere unge i dag. Der kan være flere grunde til, at man kan blive stresset. Det kan være, at man føler sig presset i skolen, eller fordi man har problemer derhjemme. Når vi bliver stresset, så sker der en påvirkning i hjernen. Området, der hedder amygdala, som er i hjernen, sammenligner, hvad vi ser, hvad vi tænker. Det sker helt ubevidst uden kontrol. Når amygdala finder ud af, at vi bliver stresset, så sker der en slags alarmkald op i hypotalamus. Hypotalamus udløser sådan nogle stresshormoner. Og de stresshormoner, de påvirker så kroppens måde at handle på. Man handler mere på følelserne. Jo mere stresset man bliver, jo dårligere bliver reguleringen af stresshormoner. Hvis du føler dig stresset, kan det være en god idé, enten bare gå en tur, eller bare komme ud i den friske natur.